tillbaka. Det här passet ska fokusera på geopolitik och de verktyg som används för att skapa relationer och makt. Och vi ska inleda med att fördjupa oss i vilken roll livsmedel spelar som politiskt maktmedel och vilka konsekvenser det för med sig. Så jag ber att få välkomna Anders Hansen, Nordenchef för World Food Program. Välkommen. Mange tak, kære konferencedeltagere. Jeg er, som I nok ikke kan høre, svensk. Jeg er dansk. Jeg beklager meget. Jeg ville gerne være svensk, men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Andet end forsøge at tale langsomt og tydeligt, og håbe, I forstår bare en lille del af, hvad jeg siger. Jeg vil starte med at spørge rundt omkring i rummet her, hvor mange af jer har oplevet hunger? Jeg tror ikke, det er ret mange af jer, men rundt omkring i verden lige nu er der 708 millioner mennesker, der ikke ved, hvor deres næste mad, hvor deres næste måltid skal komme fra. Det er jo vældig dramatisk. Endnu værre er det, at der er 330 millioner mennesker, der har akut behov for fødevarehjælp lige nu, og det er 200 millioner mennesker mere end i 2020. Så den globale sult stiger, den globale hungerkrise er en realitet, og det skyldes krige og konflikter, som den i Ukraine, som vi allerede har snakket meget om. Men det skyldes også klimaforandringer, inflation og andre ting. Jeg flyttede for 5 måneder tilbage til Danmark, tilbage til Norden for første gang i 12 år. Jeg arbejdede med VFP rundt omkring i verden. Og i de sidste 4 år arbejdede jeg i Kenya i Østafrika på WFP's regionale kontor. Og i de 4 år, jeg var i Østafrika, der steg hungeren i regionen fra 20 millioner mennesker, der er akut sultne, til 8 millioner mennesker. Dramatisk, og det er et resultat af krig i Etiopien, i Sudan, tørke i Afrikas Horn, oversvømmelser i Sydsudan, prisstigninger overalt i regionen. Det er meget frustrerende. Min organisation, VFP, støttede i 2022 160 millioner mennesker rundt omkring i verden med livsmiddelhjælp. Sidste år støttede vi mange millioner færre på grund af manglen på finansiering. I 2022, der finansierede WFP, vores finansiering var $14 milliarder. Sidste år var den kun $8 milliarder. Et meget dramatisk fald, samtidig med, at den globale hungerkrise kun blev værre og værre. Faldet i finansiering til WFP skyldes blandt andet en stor reduktion i USA's støtte til os og til andre partnere, men også andre europæiske lande reducerede støtten til WFP. De nordiske lande gav både i 2022 og i 2023 ca. $1 milliard til sammen til WFP. Og tilsammen er de nordiske lande de 4. største donorer til WFP. Men for første gang nogensinde sidste år er det nu Norge og ikke Sverige, der er den største donor til WFP. Stort tillykke til Norge. Der er som sådan ikke noget nyt i, at livsmidler bliver brugt som et politisk værktøj. Det er sket i mange 100 år. Det er også blevet brugt som et militært værktøj, på godt og på ondt. Det, der er nyt, er, at geopolitikken er med til at politisere livsmiddelhjælpen mere, end det har været tilfældet før. Og samtidig stiger hungeren mere og mere overalt i verden. Sidste måned i Ukraine gav WFP livsmiddelhjælp til mere end 1 million mennesker. Og det er jo absurd, at WFP skal arbejde i Ukraine, en af verdens største brødkurve. Men det er vi nødt til. Inden krigen i Ukraine startede, eksporterede vi 40% af al den hvide, vi skulle bruge i vores operationer fra Ukraine rundt omkring i verden. Det blev så meget svært, da krigen brød ud. Så var vi med til sammen med den ukrainske regering at etablere det, der hedder Black Sea Grain Initiative, som fungerede i cirka et års tid indtil juli 2023. Og gennem det initiativ, der eksporterede vi mere end 100.000 tons hvede fra Ukraine gennem Sortehavet til steder som Yemen, Nigeria, Sudan og Kenya. Desværre så kunne der ikke blive enighed om at forlænge Black Sea Grain Initiative, og siden da, i de sidste 6 måneder, har det været meget vanskeligt også for os at få ukrainsk korn, ukrainsk hvede ud til de steder, hvor der virkelig er brug for det. Vi forsøger nu sammen med den ukrainske regering at finde andre måder, blandt andet via Donau, men det er dyrere, det tager længere tid, og i sidste ende betyder det jo bare, at der er meget færre folk, der har brug for den hjælp, som får den.
Der var også et livsmiddeltopmøde i Kiev tilbage i november, hvor at der var stor enighed om at finde nye lande, der kan modtage ukrainsk hvede. Og det arbejder vi nu sammen med regeringen om at finde ud af, hvad er det for nogle lande, der har brug for ukrainsk hvede, og hvordan får vi bedst viden frem til de lande. Samtidig ved vi selvfølgelig, at Rusland også giver afrikansk lande en masse hvede. Så det er en svær balance, vi befinder os i lige nu. Rundt omkring i verden er der alt for mange steder, hvor krig og konflikt fører til stigende hunger og migration. Der er Sudan, der er Afghanistan, Kongo, Yemen, listen er lang, og så er der selvfølgelig Gaza. Og flere af jer har sikkert hørt min chef, Karl Skau, i svenske medier i løbet af de sidste par uger fortælle om sit besøg i Gaza, om hvordan stort set hele Gazas befolkning på 2 millioner mennesker er akut sultne, oplever akut hunger, og hvordan cirka 0,5 million mennesker i Gaza lige nu er på kanten af hungersnød. Det er alvorligt, det er drastisk, og vi har ikke den adgang, som vi har brug for til at komme ind i Gaza med mad og andre medicin, der kan være med til at redde liv. Som jeg allerede har hørt, så findes der mange eksempler på, hvordan konflikter påvirker livsmiddel. Men indtil for nylig var der ikke så mange eksempler på, eller ikke så mange evidens for, hvordan tryg tilgang til mad også kan bidrage til fred. Derfor begyndte WFP at arbejde sammen med SIPRI tilbage i 2018 for at undersøge, hvordan livsmiddelstøtte også kan støtte indsatser for at forebygge konflikter og bygge fred rundt omkring i verden. Og vi lavede blandt andet studier i Libanon, i Sydsudan og andre steder, hvor vi undersøgte, hvordan WFP's arbejde kan være med til at løse konflikter og med til at skabe dialog og fred mellem lokalsamfundene. Det var noget, som Nobels fredspriskomité i 2020 anerkendte, da de gav fredsprisen til WFP. Og jeg citerer, for sine anstrengelser for at bekæmpe hunger, for deres bidrag til at forbedre forholdene for fred i konfliktområder, og for at fungere som en drivende kraft i anstrengningen at forhindre, at hunger anvendes som et våben for krig og konflikt. Det var i 2020, nu er vi i 2024, og siden da er der nye krige, nye konflikter og endnu flere folk, der oplever hunger. Jeg har nævnt en masse dårlige nyheder om hunger lige nu, men heldigvis er der også gode nyheder. Nogle af de gode nyheder, det er, at vi ved, hvad løsningerne er. Det handler om, at vi skal afslutte konflikterne, at vi skal sikre at beskytte civile i konfliktsituationer i overensstemmelse med de humanitære love og de humanitære principper. Vi skal øge investeringerne fra næringslivet, også i Sverige, i mere holdbare livsmiddelsystemer rundt omkring i verden. Og så skal vi frem for alt sikre mere finansiering til klimatilpasning i nogle af de mest skrøbelige og fattige stater rundt omkring i verden. Sverige viser allerede politisk lederskab, når det kommer til den globale livsmiddelskrise. Sverige er stadigvæk en top 10 donor til WFP. I er den næststørste donor af fleksible midler, kun overgået af Tyskland. Og vi har i WFP mange stærke partnerskaber med MSB, med Svensk Røde Kors, med andre stærke partnere i Sverige, og i stigende grad også med svensk næringsliv. Sverige spiller også en meget stærk rolle, når det kommer til humanitær diplomati. Vi så det blandt andet, da I var i Sikkerhedsrådet i 2017 og 2018, hvor I spillede en central rolle i at få vedtaget resolution 2417, hvor FN's Sikkerhedsråd for første gang udtalte sig om, at behovet for at beskytte civile fra sult i krige og konflikter. Sverige var også en meget stærk røst for de humanitære perspektiver, da I var i Sikkerhedsrådet. Og det var heldigvis noget, som Norge fortsatte, da de var i Sikkerhedsrådet i 2021 og 2022. Og nu håber jeg inderligt, at Danmark, som sandsynligvis kommer i Sikkerhedsrådet fra næste år, også vil fortsætte denne nordiske prioritet, når det kommer til sult og konflikt. Jeg vil slutte med 3 key takeaways. For det første, den globale hungerkrise er ikke over. Tværtimod, det kommer til at blive værre, også i år, inden det forhåbentlig bliver bedre. For det andet, i en forandret geopolitisk verden, hvor der er nye trusler, som vi har hørt meget om, er der mere brug for Sveriges politiske lederskab end nogensinde før. Både bilateralt, i EU-sammenhæng, i FN-sammenhæng, og også som del af en stærk nordisk stemme. Og for det tredje er det vigtigt, at samtidig med at Sverige og resten af det internationale samfund forsøger at afslutte konflikterne, at de også fastholder den humanitære støtte til de mange millioner mennesker, der lige nu oplever akut hunger. Tak så mycket.
Tack, Andreas. Ursäkta att jag sa fel tidigare. Du pratar om en global hunger eller till och med sult eller svältkatastrof. Om vi inte bryter det här kommer vi få räkna med fler konflikter. Præcis. Och har världens ledare förstått det här sambandet? Det er jeg ikke sikker på. Nogle af verdens ledere har, og nogle ledere viser utrolig politisk lederskab. Men hvis vi sammenligner situationen her i starten af 2024 med 2022, er der slet ikke den samme politiske opmærksomhed omkring livsmiddel som en alvorlig situation, om at der er ikke samme fokus på at finde løsninger, som vi så for 2 år siden. Så det er jeg meget bekymret over. Samtidigt blir vi ju alltid väldigt berörda när vi ser och hör att människor, barn svälter. Vad tror du det beror på att man ändå har svårt att se den här kopplingen, förutom det mänskliga lidandet? Det er jo svært at sige, men der er mange konflikter på samme tid. Der er mange kriser, der er klimakrise, der er livsmiddelkriser, der er energikrise. Men vi er nødt til at forstå, at alt sammen hænger sammen. Og at hvis ikke vi investerer i mere bæredygtige livsmiddelsløsninger, så kommer det til at føre til flere konflikter, og det kommer til at føre til mere alvorlige konsekvenser af klimaforandringerne. Så det er det, som jeg også håber, at jeg kan være med til at skubbe på for i dag, hvordan at løsningen på livsmiddelskrisen skal være en del af den politiske debat i Sverige, ligesom det er en meget stærk del af den politiske debat i Norge lige nu, hvor nordmændene har gjort madsikkerhed til regeringens topprioritet og investerer mere end nogensinde før, både i VFP, men også i andre partnere, der arbejder med langsigtede løsninger til livsmiddelkrisen. Apropå politiskt ledarskap och det svenska politiska ledarskapet, finns det något som oroar dig av det du hör eller kanske inte hör? Nej, jeg synes, jeg har heldigvis hørt mange gode ting, og jeg var glad for at se bistandsreformen lige før jul, at der var et stærkt fokus på den humanitære bistand, for det er vigtigt, og en stærkt fokus på det multilaterale system og FN, så det gør mig ikke urolig. Jeg vil gerne høre mere fra svensk næringsliv om, hvordan de kan bidrage til løsningerne, også uden for Sverige, og hvordan de kan være med til at eksportere gode svenske løsninger inden for livsmiddelområdet. Vad konkret skulle näringslivet kunna bidra med? Jeg tror, at Sverige har mange gode erfaringer, som vi kan bruge i vores programmer. Vi hørte fra Scania tidligere, som arbejder med logistik. Vi er FN's logistiske arm. Vi har brug for Scanias ekspertise, når det kommer til at sørge for, at vi kan sikre, at hele FN har adgang, både i konfliktsituationer og når der er tørke og oversvømmelser. Og igen, der er så mange løsninger, som vi ved fungerer. De skal skaleres op, og nogle gange handler det også om at få brug for finansieringen fra næringslivet. Du beskrev ju svårigheterna också när det gäller Ukrainas export av spannmål och det är fortfarande besvärligt. Kan du ge oss en bild av hur det påverkar ert arbete och i slutändan de människor som ni vill hjälpa? Altså, vores omkostninger er fordoblet på 2 år. Det er dobbelt så dyrt for VFP at arbejde, som det var for 2 år siden. Og det er fordi, det er svært at få fat i hvede for Ukraine, og fordi at der har været prisstigninger i mange andre lande. Og i sidste ende, så betyder det jo bare, at det er de fattigste mennesker rundt omkring i verden, som bliver mest påvirket af det. Og jeg tror, en ting, der er vigtigt at huske på, det er, at der er selvfølgelig også prisstigninger i Sverige og i Danmark og i Norden. Men en typisk svensk familie bruger måske 10-15% af deres månedlige indkomst på mad. Men en typisk familie i Kenya, hvor jeg plejede at bo, bruger 80 eller 90% af deres indkomst på mad. Så når der er prisstigninger i Sverige, er det alvorligt, men det er noget helt andet, når det sker i de lande, hvor vi arbejder. Stort tack Andreas Hansen för att du var här och delade din kunskap med oss. Tack.